Ok, så i dag har jeg en meget speciel gæst med. Yes, hands. Nej, det er ikke nogen person. Lad være at få det til at lyde ensomt. Det har jeg ikke. Jeg har lige været hjemme med en af mine venner. Jeg sagde, jeg havde ikke min tablet med, så jeg kunne ikke filme. Det er meget fjolligt. Altså, det vil sige min kæft. Hvad sagde jeg tablet? Anyway, min tablet. Nej, no. Wow. Nå, min taske, sagde jeg. Min taske, ja, min taske her, den, ja, grønton, jeg har fået mange komplimenter, jeg kan rigtig godt lide den, og jeg har gået med den hver dag siden vi fik den, som er som cirka 2 år. Anyway, den har sådan, jeg har tænkt mig at lave en video om What's in my bag. Meget spændende. Så lad os komme i gang. Første jeg ser, når jeg åbner min taske, og jeg har ikke set i den i lang tid nu, er mine høretelefoner. Det næste jeg ser er noget plaster. Jeg har altid plaster med mig. Det er fra Tieren, kan jeg se. Der står plaster Tieren. Surprise. Der står faktisk Tier. Anyway. Og så ser jeg mine solbriller. Og så har de her fine mønster. Jeg har ingen idé om, hvad det skal forestille. Dem har jeg lige heroppe. Og det næste jeg ser er en lipgloss, som jeg åbenbart tager på lige nu. Synes egentlig ikke den er særlig god. Altså jeg synes den virker godt. Men jeg har mange lipgloss, der giver mere shine. Og så er det også sådan en her. Altså ikke fordi der er noget galt i farven. Men det er sådan en nude. Som jeg taber på hullet. Henter det lige. Der var langt ned. Nå, ja. Hov, i manden på min lipgloss. Nå, men det er sådan en nude en. Og jeg har ikke nogen nude lipstick. Fordi, let's be real. Nude lipstick i skole. Mig? Nu? Den her, eller? Det ville være lidt mærkeligt. Anyway. Alting falder bare ud. Okay. Nede i tasken, eller op her, så jeg ikke tager dig igen. Og så har jeg det her, som er et musikkørekort. Vil jeg ikke noget rigtigt? Nej, det er bare fordi, at min... Der står Katrine 4. klasse. Hvorfor? I don't know. Ja, for det første kan jeg godt lide at blive kaldt Ellen. For det andet... Hvorfor 4. klasse? Altså... Måske fik jeg den i 4. klasse. Altså... I don't know. Og jeg må spille på klaver og keyboard. Det er lidt mærkeligt, men det gør vores skole åbenbart, så ja. Altså, jeg synes, det er fint nok, fordi
Det ved jeg egentlig ikke, hvorfor jeg synes. Det synes jeg bare. Og det her, det er, står der dans 1 på. Det er fordi, at i idrætstimerne. Yay, vi gør næsten. Hvorfor gør jeg det her? Hey. Okay. Show off this. Yeah, look at this. Anyway. I idræt her for tiden laver vi dans, og I kan ikke se noget. Der står dans her. I kan ikke se det, for det er spejlant. Det er endda nemmere, måske. Jeg ved ikke, om det giver mening. Anyway, der står dans 1 på. Og det kan I ikke se, når jeg gør sådan her, fordi sol ned på mig. Så ja. Og der har jeg lavet en dans. Uhuh. Mig og Emma, altså. Emma, J, L, nej, L, ja, godt. Emma Larsen fra min skole, ja. Meget interessant. Jeg kommer ikke til at vise jer dem. Jeg kommer bare til at gøre sådan her, fordi sådan skrev jeg dem. Ja, jeg bruger små figurer. Tillykke til mig. Og mit buskort. Ja. Jo. Jo, mit buskort. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er det her. Anyway. Det er mit billede. Jeg ser meget doven ud her. Seriøst? Det ligner mig ikke. Altså, når man tænker sådan. Det ligner mig på en måde. Men jeg ser meget doven ud. Og sådan lidt. Hvor har jeg? Anyway. Det er ikke mit buskort, det her. Det her er mit buskort. Jeg skal have den endelig tilbage i mit buskort. Altså, grund til, at jeg er sådan lidt. Jeg vil ikke sådan vise jer, hvor jeg bor sådan. Det vil. Der er nogen derude. Lad mig sige det sådan. Altså ikke sådan nogle vilde fans, der bare står ude for en ved. Det er sådan. Hvis du ikke ved det, du er meget heldig. Lige ved med at kunne have tænkt på det, okay? Og så har jeg Pinodiler. Fordi hvis nogen lige pludselig skulle have hovedpine, eller jeg nogen lige pludselig skulle have hovedpine. For eksempel Nana fra min klasse, hun kan godt nemt få hovedpine. Så det. Nix, der er ikke andet i det. Jeg er nødt til at gøre det. Fordi, let's be real. Hvis ikke alle piger har det, så burde alle piger have det. Bind. Fordi, nej, jeg har ikke menstruation endnu. Endnu. Alle får det. Altså alle piger, i hvert fald, tror jeg. Ja, det er Libresse. Rule Press Go. Og det kan jeg åbenbart ikke finde noget at sige. Rule Press Go. Nej, det kan jeg ikke. Jeg giver op. Og det er simpelthen. Ja, jeg åbner den. Af en eller anden mærkelig grund. Det er bare helt almindelige bind, som jeg. Og så kan man tage den her dem af, så man ligesom kan klister den på. Lad være at sige det mærkeligt, fordi det passer. Og forstår egentlig ikke helt, skal man bare have den her klisterdems med sig? Fordi det er sådan lidt underligt, tænker jeg. Men sådan, hvad er det? Det er bare så, jeg kan putte mit bind der i, så kan jeg smide ud i skraldespanden. That's weird. Nå, ja, det her bliver lidt mærkeligt. Nå, men jeg skal også spise nu, så godt, det var den sidste ting i min taske. Og så ruller man den bare sådan, og så putter man den ind her, og så ruller man her, og dum-bi-dum-bi-dum, og så presser man, ligesom der står, rule, press, go. Og så har man sådan den her fine en, man kan smide ud i en skraldespand. Så jeg vil putte alle de her ting, undtagen det bind, jeg lige har smidt over mod min dør. Meget flot, Katrine. I min taske igen, fordi. Ja. Nå, jeg skal spise. så jeg går ned og spiser pandekager.
fordi det er det, vi skal have. Så ses næste gang.